Halløjsi. Kære sammen med ren solskin. Jeg er overvinder mine gode venner, og vi skal lave den første opskrift her på ren solskin, som er raw chili sin carne, som er super lækker. Så lad os komme i gang. Det skal lige siges, at hvis du leder efter raw chili sin carne på nettet eller andre steder, så vil der typisk blive anbefalet, at man bruger spelt eller byg eller den slags ting. Men ulempen for mig, eller for de fleste folk, så er, at de indeholder gluten. Og gluten, hvilket jeg vil lave op til en anden video, men mener jeg bestemt ikke er godt for den menneskelige organisme. Så det jeg bruger er spiret boghvede, som bliver mindst lige så godt. Boghvede, som du kan se her, har ligget til spiring. Det ligger først i blød, i almindelig vand, i omkring 10 timer. Og derefter ligger det til spiring under et væskestykke, bredt ud i omkring 36 timer, og bliver undervejs skyllet den 3 gange for at skylle giftstoffer ud, som, boghveden afgiver. Så lige for at kort ramse op, hvad vi har med at gøre her, så er der 250 gram soltørre tomater. Så bruger vi også 260 gram dadler. Læg mærke til, at de er godt juicy. Man kan godt være heldig, at man har nogle, der næsten har sådan en læderhud, og det er godt. Men det gode ved dadler er selvfølgelig, at dadler er et meget, meget sundt naturligt sukker. Dadler er faktisk i forhold til, at det er en frugt, rimelig rig på protein. Er rig på jern, som blandt andet bruger til at opbygge vores blod. Og kalium, som er godt for vores nervesystem, og en lang række ting. Dadler er rigtig gode. Så har vi en enkelt chili, som er godt for blandt andet vores blodstyrke for hjertet og mod blodprop og alle de her ting. Så har vi nogle løg, vi bruger. Løg, rødløg. Så har vi noget hvidløg. Bruger 4 fede. Det skal siges, hvis du kan rigtig godt kan lide for eksempel soltørrede tomater, så put nogle flere soltørrede tomater i. Hvis du ikke kan lide løg eller hvidløg og ikke spiser dem af forskellige årsager, så undlad dem. Jeg er generelt ikke særlig god til at bruge opskrifter. Put det ind på gefylen, hvad der føles rigtigt, og det bliver altid pissegodt. Men jeg er ligesom nødt til at komme med et eller andet, folk kan forholde sig til her. Så det her, det er udgangspunktet. Så 4 fede hvidløg. Så har vi noget havsalt. Vi har noget cayennepeber. Vi har noget curry. Så har vi nogle peberfrugter af forskellige farver, også for at lave lidt farvespil i det. Peberfrugter er også rig på antioxidanter og C-vitaminer og you name it, hvor jeg nu fik ikke nævnt hvidløg, antibakterielt. Vi har 10 dejlige store røde tomater, og vi har 2 majskolber. Og hvis du har andre frugter eller grøntsager, du kan lide, som kunne være, du synes kunne være spændende i den her sammenhæng, så putter du bare dem i. Og hvis det er noget af det, du ikke kan lide, så undlader du det selvfølgelig. Og det er også sådan lidt det dejlige ved raw food, synes jeg i hvert fald, det er, at så længe du putter ting, du kan lide, så er det meget, meget sjældent, at det kommer til at smage dårligt. Yes, men vi starter med sovsen. Det skal laves lidt i forskellige etapper. Og det skal lige siges, at vi putter 500 gram spiret boghvede i. Spiret boghvede er en super ting. Altså, spiret boghvede indeholder A, B og C-vitaminer, men E-vitaminer. Der er også jern i, kalium. Kalium, som blandt andet bruger til at opbygge, altså man godt får sådan et nervesystem. Og blandt andet viser sig også at være godt for, for vores lymfesystem, og for at det ikke skal være løgn, så er det også godt for åreknuder, hæmorider og den slags sjove ting. Så vi starter med sovsen, så vi skubber lige det her lidt til side. Og det er som sagt, de soltørrede tomater, dadlerne, 1 rødløg, 4, jeg har allerede nævnt, fede hvidløg, den ene chili, og det her, det putter vi så i foodprocessoren.
Men ligesom for at holde videoen lidt kort, så det ikke bliver en alt for lang video, så hopper vi simpelthen sauce, altså hvordan vi laver saucen, hopper jeg over, og så kommer vi ind, når jeg har lavet saucen. Så vi ses lige om lidt. Nå, vi er tilbage og har blandet de forskellige ting ned i. Der er som sagt lavet smagt til med cayenne, karry og salt. Jeg nævner ikke om, hvor meget der skulle i, for det er sådan op til folk selv. Men måske lidt som en tommelfingerregel vil være måske en teske per ingrediens eller per krydderi. Så pisse godt, jeg viser det lige her. Det skal lige siges, men jeg glemte det. Ja. Sådan ser det så ud. Det der skal siges, det er, at jeg lige puttede ca. 150-200 ml vand i. Det er rimelig essentielt, så det må ikke forglemmes. Jeg tænkte mig lige at skrive hele opskriften ned under filmen, men det finder jeg ud af. Sådan. Planen er så nu, eller det der skal ske nu, det er at vi chopper de andre ting op. Og det er faktisk peberne, tomaterne, løgene og majsene. Og på det store skål, blander det sammen med boghveden. Og så er vi sådan set færdige. Kan selvfølgelig lige smage til med nogle ting. Og hvad jeg tænker på, en ting der måske ville være oplagt på, det kunne være grønne bønner. Kunne vi ikke lige finde til dagens anledning. Så men jeg vil gå i gang med det her nu, og så ses vi lige om lidt. Nå, vi skal snart noget at spise. Vi har fået choppet tomater og rød peber og majs op her. Jeg ved ikke, hvordan man kan se det godt her. Hvad størrelse du vil have den, det er op til at sætte, det er hvad man er til. Så som sagt, man kan også putte andre ting i end lige de her tre ting. Vi har så blandt andet valgt tomater, der er rig på antioxidanter, det er faktisk begge to, både peberfrugt og tomater. Tomaterne har så også lidt jern, som sagt, godt for at bygge blodet, kalium til opbygning eller til nervesystemet. Hvor vi så har peberfrugten, der blandt andet er rig på ting som blandt andet B6-vitaminer, som er blandt andet med til serotoninproduktion, så kan vi godt være glade. Og hvad der er meget vigtigt, når man lever den her kost, det hjælper os i forbrændingen af kulhydrater. Så det vi gør, det er, at vi tager bogheden, swoops, dernede i, og nu håber jeg, I kan se det her. Så tager vi sovsen, som vi starter med at lave. Den rører vi ned i. Og som sagt, det er en ret, der også mætter godt, er lidt fyldig. Som sagt, er der har alle aminosyre, så en fuld protein. Jeg mener, boghved er 15% protein. Så en rigtig god ret til alle jer bodybuildere, der kigger på noget. Og det må være fint. Så skal man have en grydeske her, med den her. Man tager en stor grydeske, og så bliver det ellers bare rørt. Nå, men jeg tror lige, at I får en idé af det her. Nu må jeg se. Sådan er det. Og det vil være rørt, og som sagt, tilsæt hvad du kan lide. Vi ses lige om lidt. Sådan. Nå. Raw chili sin carne.
Den smager så fucking op. Som sagt, simpelt at lave, hurtigt at lave, eller ikke hurtigt, for du skal bruge nogle dage på at spire det og lægge det i blød og sådan noget der, men når det først er gjort, går det lynhurtigt, og det vil slå benene væk under enhver gæst, du har. Så smager det. Tak for din tid. Vi ses snart igen. Ha' det rigtig dejligt nu. Hej.